Denis Diderot, den store franske encyklopædi. Denis Diderot var en fransk filosof, dramatiker, romanforfatter og leksikonredaktør. Han levede fra 1713 til 1784, så han blev 71 år gammel. Han var uddannet i kunst og filosofi. Han lavede i samarbejde med Jean Léron d'Alembert encyklopædien. Det første bind udkom i 1751, og den indeholdt mange liberale og progressive idéer. Med encyklopædien samlede han viden til den almindelige befolkning. I encyklopædien blev emnerne behandlet ikke religiøst, og det diskuteredes frit. Slavehandel og slaveri blev for eksempel kritiseret. Encyklopædien blev standset mange gange af censuren og kom i 1959 på det pavelige indeks over forbudte bøger. Ved slutningen af 1772 bestod encyklopædien af 14 bind tekster og 11 bind med tegninger og billeder. Som man kan se på billedet, var der mange detaljerede tegninger af, hvordan forskelligt fungerede. Han skrev, at alt må kontrolleres, debatteres, undersøges, uden undtagelse og uden hensyn til nogens følelser. Han var forud for sin tid, fordi han var en af de få ikke-troende tænkere i Frankrigs oplysningstid. Hans mål var at udgive alt viden i øjenhøjde med befolkningen på et let læseligt sprog. Han skabte ideen om at samle al menneskelig viden et sted, og for eksempel Wikipedia har taget ordet encyklopædien til sig. Det kan trækkes tråde til nutidens internet, hvor alt viden er tilgængelig for alle. Der.